Du får en gratis Foursquare-profil og gratis special af os, hvis du når at tage fat i os inden slutningen af november. Hele november har vi nemlig givet dig mulighed for at få en gratis profil på Foursquare, og det vil vi selvfølgelig gerne sørge for, at du får. Så hvis du ikke ved, hvad Foursquare er, så tjek det ud på foursquare.com, eller læs lidt om det her på square4.dk. Der er mange andre muligheder for at læse om det, men det er i hvert fald de letteste steder, der kan du se videoer så fremdeles. Foursquare er ellers det nye geosociale spil, har været på markedet i cirka 2 år og vokser kæmpe meget. Kæmpe stødt, hvad vi nu skal kalde det. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig, så vi kan få lagt en strategi og få fundet ud af, hvad det er for en type special, du skal have på din lokation. Vi kommer ud til dig og bruger et par timer på at snakke omkring Foursquare og finde ud af, hvad det er, du skal give dine brugere, både når de tjekker ind første gang måske, og hvordan de skal gøres, når de skal være endnu mere loyale for dig. Så kommenter eller kontakt os, så vender vi tilbage og finder et tidspunkt, hvornår vi kan komme ud til dig og få lagt en strategi og lavet den her special til dig. Det er helt gratis resten af november her i 2011, og ellers så koster det selvfølgelig noget. Men kommenter herunder og kontakt os, og så skal vi nok finde et tidspunkt, hvor vi kan få lagt en strategi og en profil, en special til dig. Ha' det rigtig godt, indtil vi ses.